Velkommen til Thy, eller Thys skønne natur, nærmere betegnet Surfgården i Stavstrup. Jeg hedder Anders og er forstander her på Surfgården. Sådan på baggrund af den seneste medieomtale, der har været omkring os, der synes jeg har noget på hjertet. Det handler ikke så meget om, hvad avisen skriver, fordi os som arbejder heroppe, de 30 beboere, vi har heroppe, alle de pårørende, alle vores samarbejdspartnere, alle dem, vi har sendt godt på vej, vi kender til virkeligheden heroppe på Surfgården. For mig der er det bare vigtigt at understrege, at vi skal huske, at det handler om mennesker. Det handler faktisk om nogle af Danmarks mest sårbare veteraner, som har været udsendt i vores lands tjeneste, og som en konsekvens af det har fået ar på sjælen. Vi er Danmarks eneste sådan specialiserede tilbud, hvor vi har et samarbejde med Veterancentret, og noget af det, vi skal, det er, at vi skal kunne rumme mennesker, som er i misbrug. Vi skal også kunne rumme, hvis de igen og igen falder tilbage i misbrug. Det er det, vi er skabt for, og det er det, vi arbejder på hver evig eneste dag, når vi går på arbejde. Jeg synes bare, det er ærgerligt, når nu en avis møder vores veteraner med overskrifter, der hedder veteraner i Thy og fyrer den af på kokain og alkohol, fordi det påvirker de veteraner, vi har heroppe. Og mange af dem er kommet til mig og sagt, jamen, er det nu sådan, folk ser på mig? Ser de bare mig som en, der er heroppe for at feste? Og det er simpelthen så langt væk fra den virkelighed, vi oplever til hverdag her på Surfgården, og særligt Surfgården i Agger. Vi arbejder ud for det, der hedder harm reduction. Det vil sige, at jeg synes, vi skal kigge på misbrug som noget eksternt. Vi skal simpelthen holde op med at kalde folk for misbrugere. Fordi det bliver sådan et monopoliserende ord. Det bliver en særlig måde at kigge på veteraner på. Det skal vi holde op med. Vi skal kigge på misbruget som deres eneste ven, når de bliver overrumplet af følelser eller tanker, som er så ubehagelige. Så rækker de ud efter misbruget, og det er den eneste måde, de kan komme igennem hverdagen på. Og det er det, vi skal støtte dem i, ved at vi stille og roligt lærer dem at håndtere tanker og det ubehag, jamen så stille og roligt, så vil de vinde over misbruget. Men jeg synes, vi skal simpelthen kigge på det her på en helt anden, meget mere nuanceret måde, end en fancy overskrift, fordi det er ikke godt for veteranerne. De bliver påvirket af det. Vi skal møde det her med faglighed, med åbenhed, med fakta, respekt, nysgerrighed. Er det let at hjælpe veteraner ud af misbrug? Nej, det er hårdt arbejde, særligt for veteranerne. Lykkes det altid? Nej, det gør det ikke. Det kan lige så godt være ærligt at sige. Det er ikke altid, det lykkes. Er der nogle gange, hvor der er nogen, der kommer op og føler, at de bare skal feste? Ja, det oplever vi også. Og der bliver vi jo selvfølgelig nødt til at sige, at det skal ikke foregå her. Og så må vi hjælpe dem videre i et andet tilbud, som så kan hjælpe dem, og hvor man måske kan rumme den type adfærd. Så bare vigtigt at understrege, det handler om mennesker. Det handler ikke om overskrifter. Jeg har det jo sådan, at fakta slår altid argumentation, eller fakta slår altid fancy overskrifter. Vi er jo et tilbud, som sagt har vi en aftale med Veterancentret, og de fører jo kontrol med os. Og noget af det, som de holder øje med, det er, jamen virker det? Formår vi at hjælpe de mennesker, som kommer herop? Formår vi at hjælpe dem ud af misbrug, tilbage på sporet af et bedre liv? Og der med jævne mellemrum, der sender de sådan en spørgeundersøgelse ud til vores veteraner, og der skal de svare på spørgsmål omkring trivsel, spørgsmål omkring deres misbrug. Og jeg synes egentlig bare, at jeg vil slutte af med at vise resultaterne af den seneste undersøgelse. Det er 48 besvarelser. Som sagt, fakta slår fancy overskrifter. Tak fordi I kiggede med. Hej.